Bjarne Als fra Bering House & Flowers har rykket butikken og medarbejderne ud af huset. Han går nemlig nogle travle dage i møde, hvor der både skal laves en udstilling på Bogense Rådhus i anledning af Bogense Rosenfestival og laves dekorationer til et stort bryllup. Den her weekend, den bliver travlt. Jeg er en lille smule nervøs. Det er jo sådan lidt med, at når vi. Ja, vi skal bare løbe 10 gange hurtigere. Bogense har de sidste knap 10 år været vært for Rosenfestivalen, og det er ikke tilfældigt. 70% af de danske roser bliver nemlig dyrket i og omkring Bogense. Festivalen er samlingspunkt for blomsterelskere i hele Danmark, og det er derfor et meget vigtigt arrangement for Bjarne. Jeg skal åbne denne her festival, så jeg skal holde tale og igennem hele byen og se de forskellige blomsterinstallationer, som byens borgere har lavet. Det første Bjarne tager fat på er udstillingen i Rådhussalen. Her skal der pyntes et eventyrligt middagsbord til inspiration for de besøgende. Jeg er gået i gang med at lave de to dekorationer, der skal stå på hovedbordet. Det er jo et showstykke, så vi skal jo overdrive lidt. Der skal altså være dekorationer, som er lidt større, og der skal være lidt flere vaser, og jeg synes, det er fedt. Det er jo altså sådan et stativ her, der kommer op. Jeg kan jo godt lide, når man kommer ind, at folk de løfter øjnene og siger, wow. Men det skal jo ud af huset, og der skal man jo selvfølgelig lige tænke over, kan vi overhovedet køre med det i en bil? Kan vi overhovedet komme ind ad dørene, der hvor at dekorationerne skal være? Ej, man bliver nødt til lige at tænke sig lidt om i hvert fald. Og efter mange timers arbejde med borddekorationerne, er de klar til at blive pakket forsvarligt ned og forsigtigt kørt til Rådhussalen. Det er jo det, vi kan. Altså, vi ved at pakke sammen i kasser, lidt bølgepap eller noget ind imellem, og så kører vi afsted op til Rådhuset og sætter op. Tøser, vi skal køre nu, fordi Henning sidder derude, og han skal ikke sidde derude en halv time og holde på de der dekorationer. Det er lidt hektisk, fordi nu skal vi afsted, bilen den er pakket. Der sidder en derude og holder på to dekorationer. Vi kan ikke have ham siddende i længere tid, så der skal ske noget. Og vi tager vandkanden med, og vi skal have overdækningsplasten. Overdækningsplads. Hvordan gik det? I Bogense er dekorationerne og medarbejderne ankommet helskindede til Rådhuset. Og nu er der nok at tage fat på. Og vi er enige om, at det er på 4. Jeg har aldrig en drejebog, som bliver fuldt til punkt og prikke. Det er mere en rettesnor til, hvad vi skal. Fordi jeg vil altså inspireres, når jeg kommer på stedet. Jeg vil kunne lave det om. Og jeg føler også, at jeg har den frihed hos vores kunder. Og efter en lang dag kan den færdige udstilling endelig præsenteres for Rosenfestivalens formand. Jette, nu er det altså. Nu er det nu. Nej, ej, hvor er det flot. Det var helt vildt. Se hendes stemme, det er lige så jeg får gået så. Ja. Det er helt, helt fantastisk. Jeg vil lige være til helt rør. Hvor er det flot. Hvor er det smukt. Det er jo altid en fed fornemmelse, når man har lavet et stykke arbejde, og man har, og det har vi virkelig svedt, og det gør ondt i fingrene med alle de tårerne og sådan noget, at man så kommer til resultatet, og man ved, at kunden er glad. Det overstiger alle mine ønsker og fantasier og drømme om, hvordan det kunne se ud. De store, vigtige beslutninger for Nordfyn bliver taget der, ja. Men der ser bordet altså ikke så vidunderligt ud. Selvom Bjarne og holdet har været i gang fra tidlig morgen, er dagen langt fra slut endnu. Søvn er Bjarne og hans medarbejdere ved at være klar til endnu en dag i blomsternes tegn. Bjarne skal holde Rosenfestivalens åbningstale i dag, og det er derfor hans faste medarbejder Berit, der har fået ansvaret for det bryllup, som de skal lave dekorationer til senere i dag. Brudbuketten, den kører I først med, og det knaphulsblomsten med at aflevere det, og så kører I alle sammen videre til kirken. Jeg har altid svært ved at give noget fra mig, men jeg er også klar over, at når man har dygtigt personale, så må man også ligesom give personalet fri til at klare opgaverne og bevise, at de kan. Imens Berit kører til Jylland, hvor brylluppet skal holdes,
er nerverne så småt begyndt at melde sig hos Bjarne. Det kommer altså ikke til at passe med butterfly til den her skjorte. Så tager jeg stråhatten på i stedet for. Jeg er ydmyg, og jeg er nervøs, og... men jeg tror ikke, det kan gå galt, altså. Bogense har hundredvis af borgere taget plads for at høre Bjarnes tale. Jeg er altid lidt nervøs, når jeg skal på. Og det tror jeg er meget sundt, fordi hvis man er for sikker, jamen, så tror jeg ikke, man får rigtig sjælen med. Og velkommen til. Dejlige Fyn, smukkeste Bogense. Det er med stolthed og en ære for mig at være en del af dette floristiske univers. Imens er Bjarne på byvandring i Bogense, men tankerne er hos de travle medarbejdere i Jylland. Jeg ved godt, at jeg har en rigtig dygtig personale, og de kan, og de ved, hvad de skal. Men jeg ville jo bare også gerne have været med på den opgave, ikke? Så sådan er det bare. Man kan ikke være to steder på en gang.